Znam to. To sam znao, znala. Jeg ved det. Jeg har vidst det. Pišem to. To sam pisao, pisala. Jeg skriver det. Jeg har skrevet det. Čujem to. To sam čuo, čula. Jeg hører det. Jeg har hørt det. Uzimam to. To sam uzeo, uzela. Jeg henter det. Jeg har hentet det. Donosim to. To sam donio, donijela. Jeg tager det med. Jeg har taget det med. Kupujem to. To sam kupio, kupila. Jeg køber det. Jeg har købt det. Očekujem to. To sam očekivao, očekivala. Jeg forventer det. Jeg har forventet det. Objašnjavam to. To sam objasnio, objasnila. Jeg forklarer det. Jeg har forklaret det. Poznajem to. To sam poznavao, poznavala. Jeg kender det. Jeg har kendt det.